Det gode læringsforløb er en hjemmeside til at fremme udbyttet af kompetenceudvikling. Det er på den ene side en idé, et læringskoncept, men også en hjemmeside med redskaber til at understøtte det gode læringsforløb. Siden henvender sig til medarbejdere, ledere eller vejledere og kursusudviklere eller kursusafholdere og tager dem gennem de 5 faser i det gode læringsforløb. Den grundlæggende idé i det gode læringsforløb er, at man styrker udbyttet af et kursus eller en uddannelse gennem forberedelse og planlægning samt opfølgning og implementering. Det centrale redskab heri er kompetenceskemaet, der indrammer processen fra start til slut, men undervejs er der redskaber vedrørende evalueringsteknik, evalueringsteknologi og kompetencevurderingsmetoder. Hver fase på hjemmesiden rummer en generel introduktion til fasen, samt en udvidet beskrivelse af, hvad fokus bør være for at bidrage til det gode læringsforløb, hvis man er medarbejder, leder, fejlleder eller kursusudvikler.